Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Metroid. Samus Returns til 3DS efter at like og en kommentar og svare mig på, hvad for nogle mærkelige madkombinationer kan du godt lide? Se hvad jeg svarer nede i kommentarfeltet, og så lad os komme videre til det her spil. I sidste afsnit så fik vi fat i den her lækre gun, som bare er lækker. Og det her lækre suit, som vi nu chiller rundt i. Og så skal vi finde ud af, hvor vi skal hen. Og vi havde nogle rimelig intense kampe mod de her Metroids. De er altså ikke for sjov. De går ret nas. Og hvad i alverden? Der er sådan et safe point rundt ovenover os, eller hvad det? Det ved jeg ikke. Vi prøver at... det kan være, at vi lige skulle lave den der... Den gode... Der er faktisk ting her. Okay. Så er det så, om det havde været bedst at gå ned her. Hvad er det nu, det andet suit hedder? Det irriterer mig, jeg ikke kan huske. Gravity suit, det er det, det hedder. Det hedder gravity suit. Jeg tror, vi kunne finde... Det kunne ske, at vi fik det også i det her spil, nemlig. Nej. Ikke jeg igen. Nej. Nej. Hvor skal vi hen? Vi skal op. Skynd dig, Samus. Skynd dig. Ned i vandet. Tak. De er ikke sjove, dem der. De er virkelig ikke sjove. Okay, det gik meget... Det gik meget fint, skulle jeg sige. Og så gik jeg lige ind i noget ild. Tak skal du have. Ja, ned med dig. Og der var ild over det hele. Stop med det. Tak skal du have. Hvad har vi herinde? Vi har en ting, vi gerne vil have der. Og vi har nogen, der falder ned her, hvor vi kan få fuld liv, hvis vi vil. Tak! Tak skal du have. Det havde vi brug for. Den gav os lige lidt ekstra helse. Er der nogle mystifistisk? Vi kan se en opgradering på kortet faktisk over til højre. Jeg ved ikke om I kan se det, men der er et sted, hvor vi kan opgradere noget. Okay. Sådan. Ej, lad være med det. Jeg troede lige, jeg fik den. Okay, så vi skal herned og måske mod højre. Jeg er ikke sikker på, at vi får noget ud af at gå den her vej, nemlig. Så jeg tror måske, vi skal ned og til højre ned. Eller hvad? Det er lidt ærgerligt, hvis at vi så skal tilbage igen, men det kan godt se ud som om, vi skal ned her på en eller anden måde. What? Men der er et eller andet, vi ikke kan komme igennem her. Okay. Skulle vi have været den her vej? Der er et helt rum heroppe, tror jeg. Ser ud til, at vi skal ind i. Prøv at se helt deroppe til højre. Vi skal virkelig kigge på kortet i det her spil. Ja, det ser ud som om, vi skal sådan... Vi skal op her måske, eller hvad? Nej. Nej, der er ikke noget her. Jeg tror måske... Hej. Det var simpelthen der, hvor vi var... jeg kan huske det. Det var der, hvor vi var på vej ind. Men så tænkte jeg, jeg skal egentlig bare lige ned, ned og kigge. Vi fik en energy tank ud af det, så jeg har ikke lyst til at klage over noget som helst. Den der energy tank was worth. Så vi tager mindre skade. Wow. Der faldt vi lidt langt. Lad være med det. Vi kan... Jeg tror måske, jeg kan ødelægge dem der nu. Det ser lusk ud. Der var måske ikke noget. Ej, jeg synes, det ser lusk ud. Er der noget hernede? Nej, der er ikke noget. Okay, men der er noget lusket dernede. Og der er en opgradering. High jump! Nu begynder vi at få de fede ting. Nice. Nu tror jeg, vi kan double jump. Increases the height. Eller også gør den bare, at vi hopper højere, når vi hopper. Ja, det er ikke double jump. Jeg kan bare hoppe meget højere nu. Okay. Det kan vi også bruge til noget. Og så virker det som om... Hallo? Der var noget hernede. Haps. Kan jeg ødelægge dem her, eller kan jeg ikke ødelægge dem? Jeg kan vist ikke ødelægge dem.
Hvad får man ud af at komme herned? Okay, jeg misbruger bare det her søgningshygge lige nu. Der er noget heroppe. Aha, har det. Okay, hvor kommer vi hen nu? Ah, vi kommer herned, har det. Okay, jeg skulle lige sige, er det her nye versioner? Okay, det var nye versioner. Hvad i alverden er der herinde? Der er vel et eller andet herinde. Ja, det var her. Hvorfor jeg skyder der på den? Wow, vi jumper bare mega højt. Fedt. Ah, en lille opgradering, det kan vi da godt bruge. Lidt flere missiler. Tak skal du have. Hvor kommer vi hen henne? Kan vi... Vi kan ikke bruge det til at komme tilbage. Nej, der er ikke noget. Okay, der er intet her. Fair nok, så skal vi bare tilbage igen. Så dø. Det er faktisk svært at ramme dem der nu i sådan nogle små afsatser, hvor man prøver at smide et missil igennem, fordi de fordi man hopper så højt nu. Ja, ej nu. Fedt, okay. Jeg tror lige jeg går herover, fordi ja, jeg skulle lige sige, jeg tror vi kan få al vores energi tilbage. Kunne vi godt. Okay, jeg har fået mange, rigtig mange abilities på kort tid nu. Ej, jeg er fan. Au. Jeg er ikke fan af dig. Dig er jeg faktisk slet ikke fan af. Hvad sker der her? Der er noget, der er ved at gå i stykker. Giv videre, om jeg... What? Giv videre, om jeg er på vej tilbage til en boss eller sådan noget. Der er et eller andet, der er rystet ret hæftigt. Hvad foregår der her? Okay, her der skal vi vist lave den gode gamle spiderball. Der kan vi stadig bruge. Jeg ved, hvad vi kan bruge den til. Nu kan vi selvfølgelig hoppe mega højt. Så kan vi hoppe hen. Her så har vi en teleport lige her. Så hvor kan vi teleportere hen? Vi kan selvfølgelig teleportere tilbage. Er der nogen grund til det? Det tror jeg altså ikke, der er. Okay, det her, det er bare område 2. Jeg tror bare, område 2 er meget, meget større, end det vi har været i indtil videre. Og der er også det der store område, hvor jeg var inde før, hvor jeg nu burde kunne komme ind. Jeg får lige lyst til at gå ned her, se om vi kan finde ud af, om der er noget hernede. Okay, det var lidt kogt, ja. Haha, fedt, man bare kan dræbe dem på den måde. Bare skyde gennem væggen, ingen problem. Der er en grøn ting dernede, der er selvfølgelig ikke noget ved. Vi kan tage et shortcut den her, tror jeg. Er der overhovedet en shortcut? Det tror jeg faktisk ikke, det var. Vi har været her. Det var her, hvor jeg ikke kunne komme videre. Se om vi alligevel kan noget her nu med vores nye ability. Jeg kan forestille mig, at der ikke var noget at gøre, men... Okay, det gik rigtig dårligt. Det må jeg vist godt sige. Jeg har faktisk ikke så meget liv. Jeg har faktisk dummet mig lidt her. Hvad sker der for mig at ikke ramme dem der? Skal jeg tilbage igen? Det kunne meget vel godt være, jeg skulle det. Hey, lad være med det der. Nej. Tak. Skal vi ned her? Okay, jeg skal lige have noget liv. Det her, det går ikke. Og alt andet liv fik jeg der. Der var noget liv. Der var også noget liv. Lækkert, tak skal jeg have. Det kan godt være, at jeg skal op og tilbage. Det virker sådan lidt dødt lige her nede. Selvom der er bare sådan en vej der helt op til... Prøv at kigge til venstre for mig, der hvor jeg er nede i, på kortet. Og så op og så til venstre. Det kunne altså godt være, at det var der, jeg skulle hen. Men hvor er det? Tænker jeg så.
Hvis jeg nu søger det her område. Se den der, der er kæmpe, kæmpe område. Som jeg bare ikke ved, hvordan man kommer ind til. Men jeg tror sgu ikke, vi skal herhen. Vi prøver sgu at smutte tilbage her. Og så se, om vi ikke kan finde noget fedt et helt andet sted. Sådan, væk med dig. Okay, jeg troede, jeg kunne ramme ham på afsatsen der. Det kunne jeg slet ikke. Nej, jeg tror måske, vi skal til at tilbage her. Det kan også være, at vi kan komme helt tilbage nu, fordi at... skal vi bruge teleporteren? Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne teleportere tilbage til... hvor kan vi komme hen med det her? Hvis vi kunne teleportere tilbage til selve shrine'et. Der er faktisk et teleport i den her bane. Ja, der er. Lad os lige prøve at smutte tilbage til den. Det er faktisk lidt lækkert. Lad os lige se, om vi kan det, og hvad vi får ud af det. Og så smutte tilbage til den der store statue, og se, om vi kan proppe de her DNA-dimser ind i den, og se, om den kan peges i retning af den næste Metroid. Jeg har lidt liv. Jeg glæder mig til, at jeg får et eller andet, så jeg kan klatre på de der slibrige vægge. Vi skal til højre her. Au, nej. Jeg går nas nu. Fedt. Okay, kunne du lade være med det? Tak. Nej. Okay, lad os se, hvad det sker nu. Jeg ved ikke engang, hvor mange jeg har dræbt. 4 ser det ud til. 4 stykker her. Så vi er absolut ikke i mål. Haps. Hvor vil du så også hen? Så der skulle være en hernede. Okay, det er alligevel langt fra, hvor vi er lige nu. Ret langt, faktisk. Lad os prøve at smutte derhen. Og det gør jo også starten her væsentligt lettere, fordi jeg kan hoppe mega højt. De der dør bare hurtigt nu. Lækkert. Okay. Au. Nej. Sådan, tak skal du have. Smutter herop. Vi skal bare lige ramme først. Tak skal du have. Sådan, fedt. Og så videre her. Og hvad har vi heroppe? Vi har et sted. Ja, vi har været her. Der er jo ikke noget, der er ikke noget spændende her. Der har vi... Vi har smadret den Metroid, der var herinde. Jo, og så kom vi gennem her. Det var en elevator opad. Den tror jeg, vi bliver nødt til at tage. Gør vi ikke det? Jo, for at komme... Ja, vi vil gerne bruge elevatoren. Sweet. Det er også et rimelig stort område, det vi kom ind til her. Det er der ikke noget til at se til, hvis lige skal tilbage her. Og... Der er sgu ikke noget der. Det er fedt, jeg bare overhovedet ikke kunne ramme den der. Der var virkelig intet, jeg kunne gøre. Ah, okay. Det gider vi ikke. Men mindre, kan jeg hoppe? Jo, jeg kan godt hoppe. Og vent lidt, det skal lige prøves. Okay, det ved jeg ikke, om jeg kan. Så hvis jeg skal altid... Okay, det ved jeg ikke, om... Det fungerer vist ikke. Det er også lige meget. Jeg tror altså ikke, det er der, vi skal. Jeg tror, hvis der var noget, så er det noget hemmeligt noget. Og ikke en Metroid. Okay. Dø alle sammen. Jeg havde ikke glemt, den skyder jo igennem væg. Okay.
fedt. Kan vi vide, hvad vi ellers får opgraderinger til den, fordi Wavebeam er også med i i Metroid Prime-spillene og sådan noget. Men på et eller andet tidspunkt, så får du vist en Au. Så fik man også en plasma rifle. Det kan være det ene af dem, man også skal skifte mellem. Hov, lidt. Er det så højt, at jeg kan hoppe op til et eller andet smart nu? Der er et eller andet lusket herinde, er der ikke det? Som jeg ikke har tjekket. Der er i hvert fald nogle rum ovenover det her rum. Der er intet i det her rum. Det er helt dødt. Det var bare en det var bare en Metroid, der var herinde. Eller bare. Okay, kan vi komme herop så? Det virker altså lusket, at man kan se det der sted på kortet. Prøv lige at køre herop. Hvad har vi herop? Åh, jeg ikke, kan virkelig ikke lide de der fisk. Okay, vi bliver nødt til at bruge spiderball. Jeg tror lige, jeg var heldig at det. Jeg skal lige se, om jeg kunne dræbe den, hvis den ikke allerede. Den er stadig ikke død. Hvad sker der for fisken? Åh, landfisk. The worst. The worst. Jeg tror måske, jeg har været heroppe. Ja, jeg har været heroppe tidligere. Hvor jeg så ikke kunne finde ud af, hvor jeg skulle hen. Der er ikke sådan, at man kan hoppe op og se noget, nej. Men det kunne være, at der var et sted, hvor jeg ikke kunne have hoppet op. Der er faktisk et sted dernede, som jeg ikke har været. Der kunne godt være en Metroid dernede. Prøv lige at se på kortet nedenunder. Hvis jeg går ned her, så er der et meget, meget mærkeligt hulrum. Ja, her kunne... Ja, der kunne så meget være en Metroid her. Oh my god, this is a Metroid fight, isn't it? What the hell? Det er en Metroid. Det er en eller anden ny... det er en ny type. Hvad skal jeg gøre for at få den til at lade være med det? Okay. Au, lad være med det. Det er 10 gange værre, når du bare kører lige ud. Lad være med det. Lad være med det. Hvad skal jeg gøre? Oh my god, der fejlede jeg max. Ja, det er nemt nok. Au, du gør næst lige nu. Du slår mig ihjel lige nu. Det gør du. Hvordan er smartest her? Okay, jeg fik den. Hurra for charge beam. Åh, ja. Det tror jeg næsten er den første Metroid, vi har dræbt på første forsøg. Det er lidt tragisk. Hvad er det? Springball. Nu tror jeg måske, vi kan hoppe, når vi er i morphball mode. Jump roll. Ja, tak. Ja, sådan der. Okay, og så fik jeg lige trykket på A-knappen. Yay, jeg kan hoppe. Og vi kan komme ud her. Fedt. Nå, lækkert, og det var heldigvis ikke den Metroid, hvor at vi har fået hjælp til at vi har fået hjælp til at finde. Så det vil sige, at vi stadig kan finde den næste Metroid, som er et helt andet sted. Hvad sker der her? Ah. This is the idea. Aha. Jump. Jeg aner ikke, hvordan hun hopper på den måde. Om der er en lille boost i røven af den. Så kan man gøre sådan her nu jo. Smart. Det kunne jeg godt have brugt før. Ja, jeg fik noget skade før. Tak skal du have. Liv tager over det hele. Tak. Liv over det hele. Lad være med det. Så dø da. Sådan, tak skal du have. Det gjorde nas på mig. Det gjorde rigtig nas.
Fedt. Og videre. Oh. Okay. Sådan. Det går sådan, det går lidt træt med ikke at tage skade hele tiden. Det er ret god til at tage skade. Til gengæld så dør de meget hurtigt lige nu. Okay, så hvis vi lige trykker på kortet, fordi jeg tror altså, at jeg lige skal se, vi skal helt herned. Så skal ned i alt det røde snask igen. Oh my god, det her map er jo kæmpestor. Der er sikkert en eller anden optimal vej, som man sådan lærer, når man har gennemført det en gang eller to gange eller sådan noget. Hej, prøv at vide med dig. Og er der ikke også nogle steder tilbage egentlig, fra tidligere, jeg kan komme igennem nu, fordi jeg har den her gun? Det tror jeg faktisk, der er. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan komme ind af nogle af de her steder nu. Fik med der landfisk. Ja, nu kan vi komme derind. Ah, nice. Det er et nyt. Hvad kan du? Skal jeg bruge is? Jeg skulle lige sige. Ja. Det kunne være, jeg skulle have brugt is på den. Det skulle jeg ikke. Hvad sker der lige for? Det er bare sådan en. Hop herind. Og hvad får vi ud af det? Ammo. Ja, jeg tror lige, vi skal scanne det her rum. Det virker besynderligt. Okay. Der var intet i det her rum. Var det der var meningen med det rum? Fedt. Nå, nu troede jeg jo lige, at jeg havde bare fundet det helt fede, super sted. Så der bare sådan lidt ligegyldigt. Der er den der, det er så meget en boss, det der er i baggrunden. Er det ikke det? Det må det være. Haps. Og ned her. Okay, vi har slet ikke været rigtigt det her sted, eller hvad? Au. Jeg tror, vi kan komme herop og få fat i en anden... Nej, det kan vi slet ikke. Vi mangler, hvad end det er. Det kunne godt være, det er sådan en ny charge-opgradering. En plasma-beam eller sådan noget. Hvis det er ligesom i Metro Prime. Plasma-beam er sådan en, der giver varmeskade. Det kunne godt være det, man skulle bruge til at ødelægge den der. Der er jo noget lusket herinde også. Dem der, de er også lusket. Hvad er det derop? Hvad er det? Hvad er det for en ting? Den har jeg da ikke set før. Jeg tror ikke, vi kan komme derhen. Jeg tror, vi skal have fat i en eller anden ability. Okay, grineren. Aner ikke, hvad det der er. Det er noget helt nyt. Dukker den frem på kortet? Nu hvor vi har været her. Det gjorde den ikke. Okay, så er vi vist ved at være inde ved Metroid igen. Jeg har sådan okay meget liv den her gang. Eller er det en boss? Den der baggrund, den stresser mig. Det er mega meget en boss. Det kan også være, det er det, vi er på vej ind til. Energi lige før, det kan jeg altså godt lide. Det burde der faktisk være ved alle sammen. Og der er et save point. Noget siger mig, det her det godt kunne være et eller andet helt vildt hæftigt. Kunne det ikke det? Det kunne det godt. Så vi kan gå mod venstre. Det er nok ikke det, vi skal. Var der ikke en dør herop? Vi skal ind her. Der er et eller andet lusket her. Okay, vi kan ikke komme derop. Og jeg er glad for, at jeg har spiderballen, eller hvad hedder jumpballen nu, eller hvad den hedder. Hvad i alverden? Har det. En lille opgradering. Lækkert. Jeg tror slet ikke, vi skal herind. Jeg tror måske bare, det er en opgradering sted. Det virker ikke sådan, gør det. Nej, jeg tror ikke, der er noget her. Hvorfor viser den som om... Nu skal jeg trykke på de rigtige knapper. Jeg tror måske, vi skal ned her. Hvorfor viser den det som om, at det er her? Måske det er bare ægget.
tror måske, vi skal herover. Sådan, væk med dig. Ja, det er så meget herinde, er det ikke det? Jeg tror mega meget, at det her det er sådan en... du skal have spiderbollen for at komme her igennem. Det tror jeg, det var. Sweet. Den har vi heldigvis. Så det var godt, vi fandt den på vejen herhen. Hvad sker her? Ah, herop. Okay. Er det her en boss? Okay. Jeg fik faktisk et chok der. Okay, kan vi få ham ned på første forsøg? Har altså væsentligt meget mere liv nu. Og vi kan hoppe højere, men jeg rammer. Dumme ting. Jeg kan jo ikke dræbe med den forkerte gun. Han er... Det er kun is. Okay. Det er det der lige med at huske, at Metroids, de er rimelig ked af is. Okay, nice. Første forsøg. Også ved at have væsentligt bedre gear, end vi havde til at starte med. Det var sådan lidt tragisk. Den blinker stadigvæk. Jeg tror, vi er i nærheden af endnu flere Metroids. What? Nå. Tusind tak, fordi I har set med i det her afsnit. Efterlad et like og en kommentar og svar mig på, hvad mærkelige kombinationer af mad, du godt kan lide. Se mit svar nede i kommentarfeltet, og så ses vi i næste afsnit. Hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du vil støtte os på Patreon og blive en del af vores eksklusive community, hvor vi laver AskMe's og livestreams.